Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag skal jeg lave en manhunt på en måde med min ven David E. Gilbert. Jeg er politibetjenten, han er, ja, you know, kriminel. Så, ja, det er sådan set det, der kommer til at ske i det. Så. I en fucking klam, sort lille luderhelikopter, som der er fucking højt op i luften. Og det ligner, der er en hacker inde i serveren, fordi der var en eller anden, der bare lige pludselig tippede over til en anden politistation. Det er nok bare på grund af, han døde. Nu skal jeg lige give dig en lille chance. Du behøver sgu ikke mig chancer, jeg skal fandme ned ind i den her bøsse ting og ind i banken og anholde alle dem, der er her. Jeg kommer til at fucking dupe dig, fordi jeg kommer til at køre en fucking Camaro, altså. Camaro? Ja, men så drifter jeg bare rundt om dig, fordi jeg er så sej. Jamen, så havde han ikke engang nogen bounty om det, altså. Kom nu herover. Bon egoista. Isaac Yochi. Nej! Yes! Hu! No music. Og der kom jeg kom lige til at pause videoen lige før, så... Jeg går lige ind og stopper de der keybinds. Traded den for en Vault til en jeg har traded en Vault til en Roadster og en Littlebird helikopter. Så har jeg traded en Roadster over til den her, og jeg kan lige prøve at vise den anden. Jamen bror man, du havde en anden bil og før. Den her. Hvad det? Og den her. Det var nemt. Fuck det. En den limited bil. Jamen, vi begynder igen. Nej, vent, nej, ikke nu. Jeg skal lige have chance på 5 sekunder. Jeg skal have chance på 5. Din fucking næresvin! Din klam lille pergon! Det var en fejl, Din lille ludung! Hold din fucking kæft! Din fucking trækkedreng! Det hedder det ikke, det hedder en trækker-dreng. Nej, det hedder en trækkedreng, din fede autistunge. Så gå ind på Google og søg det op. David, for helvede. Hvad, slipper du ud af fængslet igen eller noget? Hallo? Typisk David. Hvad, slipper du ud af fængslet igen eller hvad? Hold din kæft. Gør du eller hvad? Hold din kæft. Okay. Jeg skal nok. Jeg er god dreng. Spurgte om jeg knipper, eller... Nej. Nå, slipper jeg ud af fængslet, ikke? Altså, vil du rage quit, hvis jeg stod over ved fængslet og campede? Det kommer an på hvor. Altså, lige der, hvor du slipper ud. Ikke fordi jeg gør det ikke, men altså. Nej, præcis. Jeg tænkte også sådan, det gør du da heller ikke. Fordi jeg er undslippet, så... Det er du jo ikke. Det er jeg jo. Det er du jo ikke. Det kan jeg jo ligesom se. Nej, det kan du jo ligesom ikke. Det kan jeg jo. Fordi jeg er ude. Jeg er ude. Nej, du er jo. Jo, jeg var ude for længst. Bør jo kigge på leaderboardet. Der står ikke du ude. Hvor er du, Philip? Hvor er det, du camper hen i fængslet? Det siger jeg. Hvorfor? Er du kedelig? Der er en mango! Ha! Bøv døde! Nej, det var ikke mig. Det kan jeg jo se, det var. Du er den Det eneste var det jo bacon. ikke. Du er den eneste bacon. Nej, det er jeg fandme ikke. Du er stadig i fængsel. Pinligt. Altså, dræb mig, kom. Jeg er skidt på. Der var sådan en lille... Jeg har kørt ikke i fængsel. Er du? Ja. Are you serious? Oh, hell yeah, I'm serious. Are you serious? Diddy? I'm sitting on Diddy. What the fuck? Gider du på Diddy, eller hvad fanden siger? Nej, jeg sidder på Diddy. Er du væk fra fængslet? Ja. Svæver du? Sværger. På hvem? På min far. Nej, ham kan jeg jo ikke lide. På min mor. På din søster? Hende kan jeg også godt lide. På min mor. På din søster? Min mor kan jeg jo bedre lide. På din søster? Altså sådan familiemåden. På din søster? Fuck nej.
Okay, fint nok. Jeg er væk fra fængslet. Sådan. Jeg er ikke ude foran det. Fra fængslet din. Det er jeg jo. Nej. Det er du jo ikke. Det er en fed lille... Det er jeg jo. Jeg står her på en bakke. Så er jeg også væk fra det. Okay. Altså, jeg er ikke ude foran det, vel? Sagtens tage den vej uden at blive dræbt. Nu skal du se her. Nu ser du mig ikke. Fuck, det er et OP-spot at stå her, mand. Til helikopteren, uden du ser mig. Den blev jo bare skudt ned, så. Kom op. Du når Og ikke du skal at se ikke mig bruge glitches, jeg bliver seriøst sur. Du kommer ikke til at se mig med helikopteren. Hvor er... Hvor henne, Philip? Det siger jeg ikke. Er det bedre? På et... Er du sådan på et... På sådan en brun bjerg, Nej. hvor man kan se dit hoved? Nej. Så ikke noget. Jo, det gjorde jeg. Du kommer ikke derned, vel? Ja, det kan jeg ikke derfra. Fuck. Hvad fanden skal jeg gøre? Ja, det må du jo finde ud af. Okay, hvad hvis jeg bruger 200 IQ, og så jeg måske kan crouch? Snige mig op ad muren. Er du ude foran fængslet lige nu? Nej. Svæver du? Ja. Du svæver også på, at du ikke er oven på en bakke? Nej. Er du oven på en bakke? Det ved jeg ikke. Er det? Spørger dig om. Det ved du ikke lige. Nej. Ja, dig. Døde sgu ikke. Nej, jeg døde ikke. Philip, skal vi lave en aftale om, du må ikke komme over til kloakken? Okay. Fordi... Eller, du må godt, men du må ikke campe foran. Nej. Ej, det kan jeg godt se. Du er ikke den eneste bacon. Du prøver jo ikke engang at komme ud. Sgu da. Hvad? Det gør jeg sgu da. Ah. Gør jeg? Ah. Døde du lige? Det tager jeg som et ja. Tag, hvad? Rendte du ikke rundt i et politishoot? Nej.
gør du? Hvor er du? Det kan du godt ud. Hvor er du? Det er lille Mahmoud. Hvor er du? Det siger jeg jo sgu da ikke. Er du spas? Jeg tror aldrig nogensinde kommer ud af fængslet. Nok eller nej. Altså, det er sjovt, jeg kan se dig på mappet blink op på et bjerg, hva'? Det ved du faktisk ikke om med mig. Det ved jeg jo, fordi jeg kan fucking se dig, Philip. Oh shit. Jeg bliver snipet af en anden kriminel lige om lidt, tror jeg. Ja, det gør jeg. Au! Ja, David, du kan godt komme ud. Jeg er der ikke længere. Og jeg gider ikke engang prøve at komme ned. Nej, du skal sjovt nok også... Ud. Video synes I, at det er ordentligt manhunt, når han ikke lader mig komme ud af fucking fængsel. Det er jo det samme. Altså. Ja, jeg skal jo komme ud for saten. Spowat. Du skal... Og jeg må også godt tage andre bare lige. Nej, fordi det er manhunt. Er du skyldig manhunt? Det har jeg aldrig sagt. Jeg har sagt det lidt ligesom et manhunt. Ja, Bettino, er du om? Var din skibidi toilet sigma, unge? Hvad der galt med bøv? Jeg er skibidi riz, og det har du ikke. Det er løgn. Det er ikke løgn. Det er løgn. Nej, det er løg for satan. Nå, stor fed løg. Okay, jeg kommer lige til at hoppe. Eller, ja, du ved godt, når man skal vende sin bil om. Der kom jeg så lige til at, ja, you know. Hov! Jeg landede hele vejen ind i fængslet. Og nu er jeg Shit, efter dig. not good! Bro tror det der hjælper, legit. Bro tror det virker. You don't see nothing! Aluf! Svøm! Lad være med at tage mig i fængsel. Nej, lad os godt have, pause lige videoen. Nå, vi har lige lavet en regel om, at jeg ikke må campe nede ved fængslet. Så. Bankai. Men det må du jo godt. Du skal bare sutte. Fordi du er sådan en lille app. Din fucking app. Jeg er ikke. Du er en ape. Din fucking ape. Hvad fanden bruger den der autist på? Jeg er så fucked over af, din fucking idiot. Hvad så, mand? Hvad så, din lille abe? Hvad vil du mig, hva? Den der mango er irriterende. Hvad så? Jeg skal banke dig, var din abe. Jeg tænkte nok, din abe. Ja, men jeg wallah habibi, jeg doner dig, bro. Hvem snakker du til? Jeg snakker til doner, mand. Til dit øjne, eller hvad? Yay, jeg fik en fucking Model 3. Har du en Model 3? Ja. Jeg er bare så glad for, at jeg fik en Model 3. Den er da bedre end din bøssemave. Jamen, hvad fanden var det nu, man kunne med den der laviolet der? Laviolet? Ja. Du kunne sænke den. Bro, jeg skal have den der hammerhead der. Hammerhoved? Ja. Den er mega goofy. Kan jeg ud af fængslet? Jamen, jeg gør der ikke noget. Okay, giv mig 10 sekunder. Du skal give mig ordentligt 10 sekunder. Ikke noget 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det er ordentligt. Nej, men jeg bruger bare min timer. Okay, du må komme om 3, 2, 1, nu. Jeg ved allerede godt, du er herovre. Stop med at spille dum. Hvad? Der holder sgu da Model 3 her. Der ligner rimelig meget din.
Ja, nu er den i hvert fald tunet, så hvis det er din, så... Ja, du er lige der, du er lige der, du er lige der! Cap! I call cap! Kører du ikke i en Camaro? Nej. Hvad med at lyve? Lad være med at køre ind i mig. Næ. Jo. Næ. Jo. Næ. Du kan ikke se mig, du kan ikke se mig. Lad være, giv mig en chance. Du har 100 gange hurtigere bil end mig. Lad mig i det mindste få min Model 3, altså. Okay, der er hånd om tunet over ved gunshoppen. Hvis jeg husker rigtigt. Eller hvis den ikke er blevet fjernet. Jo, der holder stadig en tunet Model 3 over ved gunshoppen. Jo. Typisk David ikke at svare. Men ja, hvor er jeg henne? Du har i hvert fald ikke taget den der ned. Nej, det gør jeg heller ikke, fordi den er fucking grim. Den er fucking hurtig. Skal vi hvor jeg er, hva'? Og hvordan er den hurtig? Hvordan er den hurtig? Hvordan er den hurtig? Jeg har jo en bedste motor. Og nu skal jeg til at tage en tunet. Nej, den børsemango, skyder mig legit. Nå. Ikke. Fuck, den er jo egentlig grim. Nej, han har legit skrevet easy. Bøv, han er et fucking tryhard. Bare luk røven. Fang mig. Nu kan du fange mig. Nu kan du ikke fange mig. Nu kan du ikke fucking. Nej, du kan ej. Det kan jeg da. Du kan ej. Bro, det er dig, der er den fucking noob. Altså, luk røven. Fang mig. Nu kan du ikke fucking fange mig. Det kan jeg fucking godt. Ej, så kom over til fucking gunstore, og så giver du mig 5 sekunder. Så giver du mig lige lov til at tage mit våben. Fordi jeg Yeah. kunne åbenbart ikke tage min gamle bil, så jeg er jo blevet nødt til at tage en lortebil. Det er også. Hvad fanden... Philip, hvad fanden er en Syros? Men det er en Lamborghini Urus. Flyt din klamme bil, man kan ikke køre. Nå, min fejl. Tak. Lad fuck ud. Det er ikke sygt. Du pillede mig! Okay, nok gonna lege, den der er faktisk syg acceleration. Men den er ikke syg nok til at kunne se væk fra mig. Oh shit! Yes! Watch me whip! Watch me! Hey, makker! Ikke tage mig i fængsel, Du smadrede min dæk! Det troede jeg sgu ikke, at jeg kunne på politibetjent. Ikke. Okay. Hvad mener du? Det er sgu da realistisk. Hvad fuck? Jeg blev skudt tilbage, når jeg piller dig. Ikke tag mig i fængsel! Vi laver en skydekamp. Så kom. Nej. Make no music. Okay, nu er jeg efter dig. Nu tager jeg dig i fængsel uanset hvad. Nu har jeg fucking keycard. Nu har jeg et fucking keycard. Now I don't have any mercy. Now I don't have any mercy. Tak for det, Philip. Nu har jeg et fucking keycard. Ikke kan de bruge det til noget på. Der er ikke nogen ting, der er åbent, du skal bruge kigger til. Lige nu. Stadig. Fuck, den er døvende hurtig. Men det er egentlig sygt nok, hvor hurtigt en Model 3 kan køre. Så bare lige om at finde dig. Er vi enige, Philip? Det er sygt nok, hvor hurtigt den her Model 3 kan køre. Ja. En Roadster er hurtigere.
Ikke engang særlig meget. En Roadster kan køre sådan 200. En Leclerc, den kan køre 396. Jamen en Roadster kan køre 200, ikke også? Den her kan køre 140, den har også en sygeste acceleration. Den er selvfølgelig ikke, men der er ikke bedre acceleration end Volt. Men... Skal du ikke lige op og røve, hvad den hedder, tankstationen? Det ved jeg ikke. Skal det? Ja. Hvorfor det? Fordi så har jeg noget at gå efter. Okay, jeg er over ved den nu. Jeg kommer først ned, hvis nu er det, hvis du begynder det. For det får jeg opkald om jo. Jeg elsker, at jeg lærer dem bare kan skyde for det, så går de langsommere. Hvis du sidder og camper, så lige hvad er. Jeg camper ikke med ved, you know. Det kan jeg høre på din stemme. Du laver et eller andet lige nu. Ja, jeg sidder og holder folk nede med fængslet. Det er sådan set det, jeg laver. Hvorfor vil du godt have, at jeg skal røve der afsted så meget? Fordi jeg har sagt, røver du den ikke lige, det er sgu ikke så meget. Men jeg har bare en følelse om, hvis jeg røver den, så kommer du bare over og fucking arresterer mig. Jamen, jeg er ikke hurtig nok. Selv for fængslet er jeg ikke hurtig nok. Eller, det var jeg så. Ja, se, du sad og campede. Nej, jeg lever. Fuck dig. Fucking næresvin. Nej, det er sgu da dig, der er nu. Det er sgu da dig, der er nu. Jeg var nede ved fængslet. Det skulle da ikke have camp. Jo, det er okay, det. Du må få et gratis kikkert. Så bliver du selvholdt stå. Nej, jeg begynder bare mod. Hvis du begynder på at hacke, så blokker jeg det. Det må du meget godt. Så du siger virkelig, at jeg skal blokke dig. Mærkeligt. Du kan få gratis kikkert. Ja, men så giv mig det fucking gratis keycard. Altså, hvor fuck er du? Inde på politistationen. Inde på politistationen? I gang med anholdning. Der var lige en, der tog min anholdelse. Hvordan fuck kan jeg komme i fængsel, når jeg ikke har gjort en flyvende skid? Altså, det billede er så fucking homo. Ligesom dig. Hold nu kæft. Hallo Philip, en gang der sad jeg inde i Mad City og sagde, at jeg havde en admin motorcykel, fordi den kunne køre fucking hurtigt. Og så var jeg sådan... Som nogle små børn gør. Jeg var 7 eller andet. Jeg var 7-6 år sidste gang jeg spillede Mad City. Ja, det er jo løgn. Det er jo ikke løgn. For det er mig, dig og Jeppe, vi har spillet Mad City sidste gang, eller for et år siden. Nå, så ja. Jamen det kræver også... Hvis du får noget andet end en keycard, så anholder jeg dig. Lad være. Jeg fik et keycard. Fuck nej, dig. Du fik en pistol. Nej, fuck dig. Jo, det kunne jeg jo se. Nå. Fuck nu af. Nå. Så det... Den her gang lad være med at anholde så hurtigt. Sjovt nok bare have et fucking keycard. Du kan sgu heller ikke bare sige, hvis du får noget andet end keycard, så er det... You ain't good.
Så jeg over tage de der våben og skyde mig i anholdet. Nej! Det er da sjovt nok heller ikke. Så er det jo også min tur til at gå ud af det her fængsel nu. Kan jeg godt mærke. Philip, du må fange mig om 3, 2, 1. Nu må du fange mig. Jeg er over dig, Philip! Okay, jeg rammer jo. Fuck. Nej, det er ikke særlig godt. Din bil er hurtigere end min ting. Jamen, du kan komme mange andre steder hen, end jeg kan. Men jeg kan også bare tage en lille bøde. Nej, så gider jeg ikke. Så hopper jeg ud. Jeg tænker måske, jeg hopper ud, så. Men jeg tager heller ikke en lille bøde, så det er meget godt. Throw my dick in your mom. Skal du ikke have nogen våben? Nej. Jo. Hvorfor skulle jeg det? Fordi det kunne være, så kunne du beskytte dig for mig. Det kunne være, fordi jeg tog våben derinde fra i starten, smarte, så dum er jeg heller ikke. Philip, hvis du finder mig nu, så... Skal du ikke snart til at røve noget? Hvad hjælper du om? Det er manhånd. Du skal sgu da finde mig, og jeg siger, at jeg giver dig nogle advarselsskud. Der er din advarselsbøsseskud. Er min lort den næskud? Har jeg ikke en Radiant Pink? Nej. Har jeg ikke en veninde? Fuck, der er lige 4 andre, så jeg. Philip? Fuck. Efter mine beregninger. 1, 2, 3. Oha! En med en torpedo! En med en torpedo! En med en torpedo! Han er OP jo. Han er OP jo. Hvis han har en torpedo. Philip, er du måske over i Gunstore? Nej, jeg er ikke inde i den. Men jeg er ude for den. For der var en med en torpedo, jeg prøvede at anholde. Nu er godt. Jeg siger dig, jeg er i den by, så siger jeg heller ikke mere. Når den der lille by, man kommer i ved fængslet. Nej, den der by, der kan høre de her skud. Den der by, man kan... Ved Mansion. Den by ved Mansion. Nej, den by, hvor der sjovt nok er Gunstore. Der, hvor du prøver at arrestere ham der. Med torpedo. Den lille by, man plejer at køre ud ved fængslet. Ja. Ja. Held og lykke med at finde mig. Jeg er bange for dig. Fordi du er stærkere end mig nu. Så hvis jeg bare sniger mig. Stærkere end dig nu, hvad mener du? Ja. Jeg springer lige en eller anden lastbil i luften. Ha! 80.000 for den der, den køber jeg. Sådan der. Og næste division klam. Så lad være med at skyde mig, så giver det fred. Hej. Pussy, nigga. Er jeg en puss? Er jeg en pussy? Ha? Er jeg en pussy? Men jeg kan ikke engang komme ind her. Ja. Aldrig sige, jeg er en pussy igen. Taber.